400.000 kroner i erstatning. Sådan lyder kravet fra en tidligere patient mod psykiater Arne Mejlhede og Styrelsen for Patientsikkerhed i en sag, der udspiller sig ved byretten i Aalborg i dag og i morgen. Både den tidligere patient, Thomas Larsen, og psykiater Arne Mejlhede vil personligt fremføre deres syn på sagen i retten, og blandt de indkaldte vidner er to tidligere embedslæger, der har ført tilsyn for styrelsen. Arne Mejlhede har tidligere været en af Danmarks mest anvendte privatpraktiserende psykiatere, med op mod 1.000 patienter om året. I 2013 afdækkede DR, hvordan han i årevis havde fejldiagnostiseret og fejlbehandlet et stort antal patienter, og hvordan myndighederne havde overhørt advarsler om det. Læs også, overblik forstå sagen om den omstridte psykiater. Siden har patienterstatningen tilkendt erstatning på i alt 4,6 millioner kroner til 52 af psykiaterens tidligere patienter. Dermed er Arne Mejlhede, ifølge patienterstatningen, den behandler, der står for det største antal anerkendte skader nogensinde her i landet. Den tidligere patient Thomas Larsen har også forsøgt at få erstatning gennem patienterstatningen, men blev afvist, fordi han blev behandlet hos Arne Mejlhede, før de privatpraktiserende speciallæger kom ind under patienterstatningen i 2004. Han har derfor valgt at forsøge sig ad rettens vej. I byretten i Aalborg skal nu 45-årige Thomas Larsen godtgøre, at også han blev fejldiagnostiseret og fejlbehandlet, da han fra 1997 til 2002 var patient i Arne Mejlhedes psykiatriske klinik i Hobro, og at det har skadet ham. Desuden mener han, at Styrelsen for Patientsikkerhed kunne og burde have grebet ind over for Arne Mejlhede på et langt tidligere tidspunkt, end den gjorde, så han kunne have undgået skaden. Derfor har han også stævnet styrelsen paranoid skizofren. Thomas Larsen fik som 24-årig diagnosen paranoid skizofren hos Arne Mejlhede, der behandlede ham med blandt andet den antipsykotiske medicin Cypria og gruppeterapi frem til 2002. Derefter kom han til en psykiater, der opretholdt medicineringen. I 2013 vurderede en ny psykiater, efter grundig udredning af Thomas Larsen, at der ikke var tegn på, at han på noget tidspunkt havde haft skizofreni eller andre psykotiske lidelser. 52 har fået erstatning. Nye tal fra patienterstatningen viser, at 52 tidligere patienter hos psykiater Arne Mejlhede har fået tilkendt erstatning for skade af behandlingen. Det er det største antal anerkendte skader fra en enkelt behandler nogensinde. 150 patienter har søgt om erstatning. To sager er endnu ikke afgjort. I alt er der tildelt 4,6 millioner kroner i erstatning. I regionen Nordjylland har 286 patienter opsøgt en revurdering af deres diagnose og behandling i det særlige Mejlhede Ambulatorium, som regionen oprettede efter DRS afdækning af sagen i 2013. Regionen har ikke endeligt opgjort udfaldet af revurderingerne, men af de første 123 patienter, der blev undersøgt, fik over halvdelen ændret deres diagnose eller medicinering. Den sidste patient blev udredt i ambulatoriet i januar 2017. Kilde, patienterstatningen og regionen Nordjylland Retslægerådet, som har gennemgået Thomas Larsens journal fra Arne Mejlhede forud for retssagen, konkluderer, at den ikke har fundet noget, der underbygger hverken den skizofreni-diagnose eller den behandling, Arne Mejlhede gav Thomas Larsen. Det er følgende af fejlbehandling, som Thomas Larsen kræver en samlet erstatning på 400.000 kroner for.
Det kan dække tort, svie og smerte, samt andre følger, han mener at have haft, bl.a. at han blev forsinket i sin uddannelse og har mistet arbejdsfortjeneste. Det er som om jeg gik ind ad en forkert dør, dengang i 1997. Siden har jeg måttet kæmpe mod noget, der fejlagtigt blev lagt ned over mig. Jeg har skullet overbevise omverdenen om, at det ikke var så galt med mig, siger Thomas Larsen til DR Nyheder. Men giver det mening at rejse en sag om noget, der er sket for så længe siden? Det handler om et krakeleret selvbillede. Det er svært at forklare, hvor lang tid det tager at reparere. Der lager sig noget i underbevidstheden, når man får sådan en diagnose. Så det her er en måde, rent formelt, at sætte et punktum for mig selv og få sagt, at det ikke var okay, hvad der skete. Mejlhed afviser fejlbehandling. Behandlingen ligger så langt tilbage, at både Arne Mejlhed og Styrelsen for Patientsikkerhed forud for sagen har tilkendegivet, at de vil bede dommeren tage stilling til, om sagen er forældet. Derudover afviser Arne Mejlhed, gennem sin advokat, at der har været tale om fejlbehandling. Det er udokumenteret, og så har jeg i øvrigt ikke yderligere kommentarer, siger advokat Olav Pedersen. Styrelsen for Patientsikkerhed ønsker slet ikke at kommentere sagen forud for, at den kommer for retten i morgen og onsdag i Aalborg. Det er Thomas Larsens påstand, at styrelsen groft har tilsidesat sin tilsynsforpligtelse. Her skal Thomas Larsen og hans advokat dokumentere, at styrelsen, efter den lovgivning som galt på det tidspunkt, kunne og burde have handlet anderledes i tilsynet med Arne Mejlhed, og at det kunne have ændret det konkrete forløb for Thomas Larsen og afværget, at han blev skadet. Thomas Larsen håber, at sagen kunne få betydning for andre af psykiaterens tidligere patienter. Det har haft store konsekvenser for mit liv, de handlinger og fejl, der blev begået. Så jeg har anlagt sagen for mig, men jeg føler også det lidt af for de patienter, der ikke selv har kunnet gå hele den vej hertil, hvor jeg er nu. Thomas Larsen lever i dag som selvstændig tekstforfatter og har kone og barn. Den i dag 71-årige Arne Mejlhed fraskrev sig i 2014 frivilligt retten til at udskrive medicin til psykiatrisk behandling. Han solgte samme år klinikken i Hobro til sin hustru, der også er psykiater. Arne Mejlhed har stadig autorisation som psykiater, og han kan for eksempel frit udarbejde psykiatriske speciallægeerklæringer. Det fremgår af en mail fra styrelsen til psykiateren i november 2016, som DR Nyheder har fået aktindsigt i.